Er unge mænd virkelig nogle svækkelige? Vi tog på testosteronjagt hos de danske wrestlere i Randers for at høre om deres syn på donation. Vi mødte David, en stor fyr, som allerede er donor. Men hvad motiverede David til at komme i gang? Jeg er bange for nåle. Jeg har nålefobi. Det er ikke engang fordi jeg tænker hjælp. De jagter mig, det er fordi jeg virkelig har en fobi for det. Hvor jeg har låst op, og det har givet mig nogle problemer i løbet af mit liv. Også i militæret, hvor man skulle have de der vaccinationer osv. Så jeg valgte for at komme over det, og se frygten i øjnene, det er den eneste måde, man kommer af med den. Så jeg valgte at blive bloddonor. Også fordi jeg har en blodtype, jeg er O-negativ, og det betyder, at jeg er det, der hedder multidonor, eller hvad de kalder det. Mikkel er derimod ikke donor. Men hvad skulle der til, for at han ville overveje at melde sig i donorkorpset? Jeg skulle have at vide, hvad det gik til. Altså vide, hvordan det blev brugt. Så skulle jeg vide, at når der bliver taget blod, så skal det gøres under de rigtige forudsætninger, og jeg skal vide, at det bliver gjort ordentligt sted. Mm-hmm. Det er sådan set det, der betyder mest for mig. Hvis jeg ved, at det kan hjælpe, og at jeg kan se det et rent og fornuftigt sted, jeg får det gjort, så er det fint. Vi kan altså konkludere, at store mænd også kan være bange, og at de danske donorer må bruge oplysning, hvis de skal være nye medlemmer.